træk e-kaliber 9,6. Fedeste mountain bike. Den kører helt af sig selv. Det er en el-mtb. Den her, det er slet ikke til at se. Højeste kvalitet, det er udstyret også Shimano XT 12 speed, og der er Shimano hydrauliske bremser på. Det er jo carbon ramme, og så er det her isostruk. Batteriet er integreret her. 250 watt-timer. Det er jo en let model, den vejer ikke mere end cirka 18 kilo, den her. Så du sagtens kører nogle timer på en opladning. Prøv at se her, hvad der sker der. Det kalder vi jo dropper post, så du kan også komme ud og få det sjovt med cyklen her. Og så har vi RockShox kodet gaffel her. Med tykke ben. Den kan også tåle nogle tæsk. Lockout, som man kan se. Det her, det er altså typen, man skal ud og have det rigtig sjovt med. Den kan du roligt ligge på lager. Det er jo en full suspension. Og grunden til, at man laver det her, det er for at undgå det her bobbing-effekt. At du sidder og bukker på den. Det kommer du ikke til her. Så den kører egentlig som en hardtail, men samtidig så får du fed komfort ved den affjering. Nu siger jeg, at lægge den på lager. Du skal trække dankortet, og så bliver den sendt til din dør. Ellers skal du komme ind og besøge os. Vi hedder Danny Bikes. Vi ligger i Rødekro.